trækker varm luft op over os. I morgen ved 7-tiden ligger det her lavtryk altså over den engelske østkyst, den nordlige del af den engelske kanal. Og mens det i løbet af formiddagen trækker ganske hurtigt hen over Nordsøen, så er det begynder at uddybe sig. Det er inde under lavtrykket her omkring, at det ser ud til, at der går hen og går for alvor går storm i den, og det trækker ind over Danmark, og det er altså her fra klokken 1 til klokken 4 på prognosen, indeværende prognose. Og det ser sådan set ganske dramatisk ud, når man kigger på det lidt i detaljer. Vindstyrker op omkring en 25 meter i sekundet, det er regulær storm. Allerede her ved 16-tiden ind over Fyn og den vestlige Østersø, og endnu mere faktisk ude ved den jyske vestkyst. Stærk storm med vindstød af orkanstyrke, og der er også på det her tidspunkt ved 16-tiden varsel om forhøjet vandstand omkring 3,5 meter i Vadehavet og et par meter ved Hvidsagen. Det går ret hurtigt med at få det her lavtryk til at løbe igennem os. Det farer altså længere mod nordøst, og det får også vindfeltet til at bevæge sig hurtigt hen over Danmark. I løbet af mandag aften allerede er det trukket over i den sydlige del af Kattegat ind over Nordsjælland med storm og mulighed for vindstød af orkanstyrke og også storm over omkring Bornholm. Men det